overordnet om det her med at miste sig selv, og den risiko, der er for at miste andre eller en anden, når man først har mistet sig selv. Det er en historie om et parforhold, et kærestepar, og historien hedder Ensom Vals på to. Og han kunne ikke følge med. De byggede et hus, det som hun ville have det. Og de flyttede hen, talte stjerner, mænd og natten. Købte noget nyt, og meget mere end han kunne bære. Men bilen som var stor, det som ville strømme. Og styrke. Og han kunne ikke følge med. Han gemte sig selv, tid tog ham med. Nu ligger han i seng, kommer aldrig af hendes vej. Og har bestået ud. Men båndene de skræmte, og halsen blev så stram. Tiden gik, og han kunne ikke følge med. Oh my God.